Ja, men så vil jeg høre, Carsten Vandrup, hvad kommer Cyber Resilience Act egentlig til at betyde? Cyber Resilience Act er et direktiv fra EU, som træder i kraft i december 27. Og det bliver et produktdirektiv, det vil sige, at alle produkter, der skal sælges i Europa, de skal stå skarpt på nogle sikkerhedskrav, hvis de skal på nettet. Altså alt, hvad vi kender, der har connectivity til en eller anden form for net. Og udover alle de her hardwareprodukter, som vi køber på Wish og Temu osv., så er software faktisk også et produkt under Cyber Resilience Act. Og det vil sige, at vi skal til både at lære at lave sikker software, vi skal lære at udvikle sikker software, men vi skal også kvalificere de ting, vi køber i udlandet og uden for EU, til at leve op til de samme krav. Så det kommer til at ændre rigtig meget på markedet for digitale produkter. Nu siger man, at vi i EU er gode til at regulere. Kan du relatere til det? Ja, det kan jeg godt, fordi det er vi. Og vi regulerer i hvert fald rigtig meget. Men vi gør det jo, fordi vi godt vil have, at de markeder, vi har, der er nogle produkter på, som vi et eller andet sted synes, vi godt kan stå indenfor. Det kan være af miljømæssige årsager, eller det kan være noget kemi, der er i det. Men også inden for cybersikkerhed, der laver vi en del regler i øjeblikket i EU og i ENISA, den europæiske cybersikkerhedsorganisation. Og det er NIS 2 og DORA, og så har vi lavet noget, der hedder AI Act, som også er en regulering af artificial intelligence eller kunstig intelligens. Og det ved jeg godt, at J.D. Vance for eksempel er meget, meget sur over og siger, at det er en slags skat på amerikanske tech-virksomheder. Men jeg synes måske, det er rimeligt nok, at vi selv får lov at bestemme, hvad det er for noget teknologi, vi importerer, og hvad det kan gøre ved os. Fordi AI er super fedt til alle mulige ting, men det er helt sikkert også, at det har nogle skadelige effekter. Og det er måske meget godt, at vi regulerer på nogle af de områder. Mm. Du siger, at Cyber Resilience Act træder i kraft om 3 års tid. Ja. 2-3 års tid. Hvordan kommer vi godt hen til Cyber Resilience Act? Hvad kan vi gøre på vejen? Ja, for det første skal vi jo til at forberede os. Fordi når først det træder i kraft, så træder det jo i kraft. Det er jo ligesom med GDPR og NIS 2. NIS 2 træder i kraft her 1. juli, og der gælder det jo faktisk fra. Så sådan er det også med Cyber Resilience Act. Så det er jo de enkelte virksomheder, der skal til at sætte sig ind i, og deres ledere, der skal sætte sig ind i, hvad er det, at direktivet siger, og hvordan kommer vi til at kunne leve op til det med vores produkter. Mm. Men hvorfor flytter man egentlig ansvaret for cybersikkerhed fra IT-afdelingen, når det er dem, der har den tekniske viden? Ja, det er jo et godt spørgsmål her i Ingeniørforeningen, som er fuld af ingeniører, ligesom jeg selv er. Hvad har det med ledelsen at gøre? Problemet er, at ledelsen er nødt til at have med i deres strategi, de er nødt til at have et strategisk fokus på det her. Både for at kunne bevare de markeder, som de gerne vil ind på, for at kunne levere produkter, som både opfylder lovgivning osv. Der er ikke nogen, der stiller spørgsmålstegn ved, hvorfor ledelsen sidder og gennemgår regnskaber og beslutter, at vi skal betale moms. Hvis ikke man har et ledelsesmæssigt fokus på cybersikkerhed, så er det noget, der foregår nede i IT-afdelingen, og det er cirka kun 1/3 af de ting, der skal foregå for at have god cybersikkerhed. Ledelsen er nødt til at tage det ansvar, og det er et ledelsesansvar, at få det integreret i virksomheden, både i kulturen og i strategien og i det operationelle til daglig. Mener du så, at lederne i dag er godt nok klædt på til at varetage den opgave? Jeg synes, at danske virksomhedsledere er virkelig godt klædt på alle mulige måder. Men jeg synes, der er mange af dem, der har skyggeklapper på med hensyn til cybersikkerhed. Fordi de siger, at nu kommer der noget nyt. Og det er jo ikke alle ledere, som er vokset op i en cybertid. Og det kan vi godt se, også når vi kommer rundt i virksomhederne, at fokus kan være meget forskelligt. Og der er helt sikkert nogle virksomheder, der står snorlige og virkelig har tænkt det her ind i deres organisation og i den daglige drift og i det operationelle. Men der er også virksomheder, som sakker bagud. Man kan sige, at nogen, der kalder det en teknologigæld. Ja. Jeg kan huske, hvad det hedder, men fik lige et kamera med på... Ja, selvfølgelig. Ja, det er godt, vi er opmærksomme på det. Og spørgsmålet er, Carsten, vil du have noget, hvor du også kigger på kamera frem for mig, eller det bestemmer du? Jamen, jeg kan jo bare kigge derover. Ja, selvfølgelig kan jeg. Jeg har et spørgsmål igen her. Ja. Vi kan også gå videre til det. Jamen, vi kan godt tage det igen. Ja, godt. Mener du, Carsten Vandrup, at lederne er klædt godt nok på? Jeg synes, danske virksomhedsledere generelt er klædt ret godt på til forskellige ting, men det er ikke alle sammen, der har opmærksomhed på cybersikkerhed.
Det kan skyldes forskellige ting. Dels at de er optaget af så mange andre ting, at de siger, at det har været en hidtil relativt lav risk. Det er det så ikke mere. Det er blevet en høj risk for de fleste virksomheder. Og så kan det skyldes, at de måske ikke har haft traditionelt det syn på verden, som man måske er nødt til at have i 2025. Jeg tror, der er nogen, der kalder det en teknologigæld. Det ved jeg ikke, om det er. Men der er i hvert fald helt sikkert nogle virksomheder, som mangler at tage nogle investeringer, som de måske skulle have taget for 10-15 år siden. Og derfor så ser de det som en stor byrde nu og siger, det her det bliver dyrt. Ja, det gør det nok, men det bliver nok meget dyrere, hvis de ikke ser og kommer i gang med de investeringer. Du nævner ret mange forskellige nye EU-love om cybersikkerhed. Du nævner NIS2, DORA, Cyber Resilience Act, som vi lige talte om lige før. Men kommer det ikke til at koste rigtig mange penge? Jo, det kommer til at koste de virksomheder, som ikke har fokus på det her, det kommer til at koste dem en del. Og igen, så er det måske et spørgsmål om, at det var nogle investeringer, man skulle have set komme for en del år siden. Det er jo ikke kun lovgivning. Det er jo ikke fordi, man skal leve op til lovgivning, man skal stå skarpt. Man skal stå skarpt, fordi at vi lever i et samfund, hvor at cybertruslen nok er en af de største, vi har mod vores virksomheder og imod vores samfund. Og derfor så for eksempel NIS2 er jo en lovgivning, som skal sikre kritisk infrastruktur. Og det er altså vigtigt, at vores kritiske infrastruktur står skarpt cybermæssigt og ikke kan kompromitteres. Både i forhold til økonomien, der er bag den, men selvfølgelig også i forhold til de samfundsmæssige konsekvenser af at blive kompromitteret. Tak. Har du et godt råd til ledelsen i danske virksomheder i den her sammenhæng? Ja, det har jeg. Man kan sige, de virksomheder, hvor det her det ikke er noget, at der har været diskuteret i bestyrelseslokalet og på den øverste ledelsesgang i detaljer, de skal nok til at steppe op og kigge på, hvad er det både det er for nogle trusler, der er rettet mod dem, hvad for nogle sårbarheder de selv har, og så få sat noget i gang i virksomheden, der får afklaret det her. Og så er der selvfølgelig rigtig mange virksomheder, der bliver omfattet af nye cyberlove, som NIS2, DORA, Cyber Resilience Act. Sæt jer ind i, hvad det går ud på, men brug pengene på at lave sikkerhed, i stedet for at lave tonsvis af papir, som kan ligge over i hjørnet og lugte. Man kan faktisk godt lave det her relativt light i forhold til dokumentation, men til gengæld få sikkerhed for pengene. Og det er den type investeringer, som jeg synes er fornuftige at tage for virksomhederne. Godt. Carsten Vandrup, kan du komme med 3 gode råd til virksomhedslederne om cybersikkerhed? Ja, det kan jeg godt. Altså råd nummer 1, tag truslen seriøst. Det er lidt lige meget, om man er omfattet af NIS2, eller DORA, eller Cyber Resilience Act, eller nogle af de her lovgivninger. Vi er også omfattet af GDPR, derfor skal vi stadigvæk passe på folks persondata. Og jeg vil egentlig hellere tale om, hvad er det, og motivere i forhold til, hvad er det, vi kan opnå med en højere sikkerhed. Og det er et lavere risiko. Så lav en ordentlig risikovurdering, hvor man tager cybersikkerhed med ind i det. Sæt ressourcer af til det her. Vær opmærksom på, at det ikke bliver en gratis fest, men at der skal investeres i det her område. Der er nogle folk, der skal uddannes, der skal indkøbes noget teknologi, og der skal laves nogle procedurer om i virksomheden, det koster nogle penge. Og så selvfølgelig på det uddannelsesmæssige måde. Se nu at få uddannet jer selv i ledelsen, så I er i stand til at vide, hvordan I får det her til at virke ned igennem organisationen. Og så selvfølgelig de medarbejdere, som er kritiske i forhold til det. Tak for det. Velkommen. Så har vi så også været rundt, ikke? Så har vi været lidt rundt. Nu har vi et spørgsmål til. Tak for det. Vi har et spørgsmål ud i teknikken. Hvordan virker det